as a new film inspired by Hans Christian Andersen follows the fir tree's journey to the heart of our festive fun. Kan du se mig? Kan du høre mig? Jeg er grantræet. Omkring mig stod alle de andre. De var ret høje. Men jeg tænkte, at jeg ville være højere og flottere end dem. Men lad os begynde fra begyndelsen. Fra den gang, jeg blev født. Se der. Det kunne have været mig. Tænk sådan at svæve. Men jeg kom til verden på den hårde måde. Så blev jeg bortført til et andet sted. Væk fra de andre. Men det gjorde mig til noget særligt. Fra starten. Goddag. Hej. Her er jeg. Hallo. Hallo. Okay. Jeg har det også meget godt hernede. Jeg er født med det fineste vokseværk. Det knager og brager inden i mig. Hov. Nå. Den skal nok blive fin igen. Kan det virkelig passe, at I ikke lægger mærke til mig? Hov. Hov. Ja, værsgo, kom nærmere. Synes du ikke, jeg er pæn? Nå, du er travlt. Og det er du også, Ræv. Jeg kan godt lide jeres ben og fødder. Så kunne man gå med. Det kan jeg ikke.
godt se dig, Ravn. Du er stolt af din fjer, tror jeg. Men jeg er altså 3. Ja. Og en dag får jeg lige så lange grene, at du kan sidde på dem. Hvordan er vinden deroppe? Hva? Nyd du det bare? Om ikke så længe, så er det mig, som alle beundrer. Au! Ikke igen. Okay. Ja, okay. Hey, hvad er det nu? Hey, pas lige på. Jeg har brugt flere år på, hvor de har nåle til at vokse. Hold nu op. Stikker. Jeg sagde, du skulle passe på. Simon, hørte overhovedet efter. Hvor er du? Albert! Hvor du gemt dig hen? Ej. Kan jeg vide, hvor han har gemt sig hen? Det er fuldstændig umuligt at finde ham. Hey. Er du god at sætte mig ned igen? Er du god at sætte mig ned? Far, prøv at se træet. Tak for det. Jeg ikke tror, du kan gemme dig under sådan et lille træ. Det er også helt knækket. Det kan man rette op. Lad du være. Man kan godt rette det op. Det er gået helt i stykker. Ja. Jeg vil have det. Hvad sker der nu? Kom nu, Albert. Okay, hvor skal vi hen? Undskyld, det er den rigtige vej. Jeg synes jo ikke, at de her træer her omkring har fået chancen for at sådan beundre mig rigtigt. Far? Ja? Jeg tror, det er her. Skal jeg være her? Ja? Er de ikke lidt for gamle, de her træer, der? Synes du, det er et særligt godt sted? Det er et rigtig godt sted. Uden sol og regn. Jeg har ikke lyst til at være her. Det regner jo ikke nu. Nej. Det kan det jo gøre. Hvordan vil du så vente? Ja, hvordan vil du så vande mig? Så Så er det fint. Hvad laver du? Tisser du på mig? Er du klar? til lov. Au! Kom tilbage. Skal I ikke se mig vokse? Jeg må gro. Vokse mig endnu større. Så skal jeg nok komme tilbage. Det er kun en overgang, det her. Nu kan jeg mærke det. Jeg bliver større.
Endelig. Hvis jeg bare kunne se mig selv lige nu. Jeg tror, jeg er temmelig pæn. Hallo? Jeg har altså ikke brug for mørke lige nu. Ikke fordi jeg er mørkeret, det er jeg ikke. Det er slet ikke. Overhovedet. Jeg synes, at de dage er begyndt at blive længere. Nej. Hvordan er det nu? 1, 2, 3. Vi starter med den her. Med mig? Hov. Jeg står her. Det er en fin mast. En fin mast? Hvad er nu det? En mast? Jeg vil også være en mast. Hallo, kan I høre mig? Det kunne altså blive en rigtig god lille mast. Hvad er nu det? Hvad? Hey. Nej. Ah. Se nu min top. Vinter igen. Det sædvanlige. Snefnug, der kilder. Hold nu op. Snefnug, hold nu op. Det kilder. Hvad laver du i min skov? Du er forskrækket? Nej, eller ja. Nå, hvad synes du så? Du er blevet flot. Synes du? Far? Det er det her træ. Er du sikker på, at det ikke er for lille? For lille? Nej, Nej. det er det altså ikke. Når stjernen kommer på, så er det rigtig godt. Men er det ikke det, du har plantet? Jo. Jeg kunne slet ikke kende det for bare træer. Nej. Det bliver et flot juletræ. Et hvad? Et juletræ? Et juletræ? Ja. Jeg skal være et juletræ. Hvad? Det gør altså ondt, det her. Jeg klarer det. Jeg skal være et juletræ. Hvad er et juletræ egentlig? Nå. Kom nu. Ja, pas lige på, far. Ja, pas lige på. Jeg kan ikke tåle at knække mere. Ja, vi skal have det ind. Godt nok varmt derinde.
Er det blevet sommer? Hvad laver ræven herinde? Og ulen? Hvorfor står I så stille? Ups, ja. Kom så op med mig. Det gjorde det ikke. Det gjorde det ikke. Skal vi lige have det spændt fast? Skal jeg stå i den her fod? Er det rigtigt sådan her? Gør det godt nok? Så. Det er rigtig, rigtig flot. Jeg har aldrig prøvet at være juletræ før. Nej. Kan man bære sådan en? Jeg kan ikke vente. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvad er det, der sker? Hvad er det? Ho. Hold da op. Hvor er jeg flot. Tænk, at det er mig. Det har vi gjort godt med. Ja. Nu er det jul igen, og nu er det julevarme til påske. Det må jeg nok sige. Er der noget, jeg skal gøre? Julevarme til påske. Jeg synes, det bliver meget varmt. Måske jeg lige kunne komme udenfor og få lidt frisk luft. Hjælp. Au. Hjælp. Se på mig. Det er ikke meningen, det her, vel? Au. Vand. Jeg skal bruge vand. Lige nu. Tak. Der skete ikke så meget. Der skete ikke så meget. Jeg brændte mig faktisk. Skal vi aldrig pakke gaver op? Hvad? Der var mere ro i skoven. Det var der. Sådan. Midt i det hele. Hvad er det? Jeg har også været sådan en lille træ. Kan du ikke det der? Må jeg være med? Jeg kan så. Nej, du kan ikke. Jo, jeg kan. Nej, du kan ikke. Kan jeg gøre Jo, noget? jeg kan. Nej, du kan ikke. Skal jeg da gøre det? Nej, Skal jeg da gøre det? det skal jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg kan blive verdens bedste juletræ. Så har jeg det igen. Så har du det igen. Ærgerligt, hva'? Nå, men vi skal også til det. Få en lang dag i morgen. Det er altså ikke at se. Kom her. Okay. Hvad nu? I morgen bliver jeg helt fantastisk. Godnat. Kan du høre mig? Kan du? Kan du se mig? Nej. Ja. Jeg er flot, ikke? Du
Du ligner faktisk lidt mig, når du står sådan der. Så skal jeg godnat, står jeg sådan nu. Jeg kommer. Vi ses i morgen. Godnat. Nu vil jeg nyde hvert eneste sekund. Hov. Skal jeg et andet sted hen? Måske til en endnu større stue? Hej. Skal du hjælpe? Skal jeg have hårdt ud? Vel ikke helt ud. Det er jo ikke jul med. Jamen alligevel. Der kommer gæster, så der er simpelthen ikke plads til det derinde. Jeg tænkte på, måske I kunne plante mig i jorden, så jeg kunne få lidt luft imens. Det vil jeg altså hellere, end at stå i den her garderobe. Det tror jeg siger ja til. Hallo? Venner? Hallo? Okay, jeg bliver her. Albert! Har du set Len? Hvad? Nå, så endelig. Har du set Len? Er gæsterne gået? Den er der. Pas lige på. Far? Ja? Hvad med tøjet? Skal vi også med ud? Ud? Ja, selvfølgelig skal jeg ud. Ej, det venter vi lige lidt med, ikke? Nå, okay. Venter I? Men, så kommer I måske ind til allersidst. Hej. Vil du vide, hvor jeg kommer fra? Jeg kommer fra skoven. Der var noget meget godt i skoven, når solen skinnede, og det var varmt. Jeg glæder mig til at stå i skoven igen. Så, nu sker det. Hov. Hvad er det her? Det gør lidt ondt, det der. Ej, hvor har jeg lyst. Ej, far. Hvad laver du? Jeg rydder op. Det er jo mit træ. Det er da rigtigt. Så du får lov til at hjælpe. Ja. Hjælpe med hvad? Men lad være med at hakke dig i benene. Ja. Og pas på. Ja, okay. Hvad? Farvel. Farvel? Hvordan farvel? Skal vi ikke... Var det ikke meningen, at... Kan du høre mig? Kan du se mig? Er det virkelig forbi? Forbi.
Jeg skulle jo have nyt livet, mens jeg kunne. Still to come this evening, from magnets to make and do, how Ladybird books shaped the childhoods of Britain's children. Time Shift uncovers the Ladybird books story in How Britain Caught the Reading Bug. Next. Coming up this week here on BBC4, Len Goodman's reliving Britain's dance band days at 9.